Meget flot, Pernille. Ret lige. Godt. Godt, Pernille. Overgang til trav. Godt. Op og sidde, nakken op, og så rigtig højt op med ørerne, og sænk hånden. Rigtig. Højere op endnu. Godt. Så prøv at lave noget værsad rundt på volden, hvis du kan, Pernille. Og så kan du fortsætte ned ad langsiden, så tror jeg får noget godt lys på dig. Ja, flot. Op med nakken, op med nakken. Rigtig. Op med nakken. Godt, Pernille. Godt, Pernille. Super. Godt. Og værsad igen ned ad næste langside. Du behøver ikke ride så langt ned, fordi jeg får for meget lys her, så det... Og ikke forbøje hende. Godt, og så kan jeg filme nu. Godt. Godt, og ret lige. Og så kom lidt i en øgning. Ned ad langsiden, hvis du kan, Pernille. Godt. Op med nakken og frem med næsen. Godt. Godt, godt, godt. Ja, du tager lige bare ride hen over midten her, for jeg kan ikke tage noget her alligevel. Kom skråt igennem og i en øgning. Godt. Godt. Lidt mere fremad. Godt. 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 Volte, hvor du rider lidt stort tempo og får godt med bagben. Og bare op med hovedet. Hun kan sagtens holde det. Og frem med næsen. Og rid frem. Godt. Mere endnu. Rigtig overdrive lidt. Rigtig. Og hold hende lige. Godt, Pernille. Kan du holde til det? Det gør ikke noget. Og rid frem. Tilbage med skænklerne. Godt. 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 Og så prøv lige at gå ned i skridt. Godt. Super. Og så laver du lige en parade. Få skænklerne godt tilbage. Og træd hælene ned og albuerne på plads. Godt. Lige pille hende lidt ned med hovedet. Godt. Fortsæt. Godt. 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 Okay, skridt. Super.